Der var engang en julemand. Han havde været julemand i 500 år. Men han var ved at være træt af det. Hver dag var han bare derhjemme og lå i sin seng. Men en dag tog han ned på baren for at snakke med sine 2 nissevenner. Han havde været hjemmefra i 2 dage. Det er spændende. Ja, men det smider du alligevel. Det skal være det bedste af det bedste. Nå, der er du. Julian og Julius, nu vil jeg fortælle jer en hemmelighed. Jeg er træt af julen og gider ikke være julemand mere. Det ser godt ikke særlig godt ud af nogle gale mærker. Nu igen. Den mand skulle forestille sig at være den gladeste mand på jorden. Jeg synes kraftedeme altid, han er så sur. Måske er det fordi tingene ikke er på plads endnu. Nu går vi hjem og snakker med Mary. Og det er kraftedeme ikke går for langsomt. Kom Claus, vi går. Vi skal hjem nu. Ej, hvorfor skal vi det? Vi er jo lige kommet. Vi skal hjem og snakke med Mary. Hvor har du været? Jeg har været så bekymret for dig. Slap nu af, han er her jo nu. Jeg har faktisk lidt travlt, må vi godt gå. Nej, I skal herind og fortælle mig alt, hvad der er sket. Så godt. Rolig nu, Mary. Jeg har bare været ude og tænkt lidt. I 2 dage? Ja. Jeg er faktisk træt, så vi kan godt gå nu. Mange tak. Du kommer lige herind og Julemanden er ikke kommet med min gave nu. Er det ikke underligt? Dem på min klasse har jeg heller ikke fået. Jo, det er det da godt nok. Hvad vil du prøve at skrive brev til ham for at spørge? Det var da en god idé. Claus, det er blevet den første, og du har endnu ikke engang været ude med julegaverne endnu. Børnene, de bliver urolige. De ved jo ikke, hvor du bliver af. Ja, og nisserne, de står bare derude og venter på dig og gaverne. Bliver nødt til at komme i gang. Ja, okay. Lige 2 sekunder. Ikke 2 sekunder. Nu! Hvor må Julian og Julius være? Ej, jeg havde lyserød brev. Skal vi tage det nu? Jeg elsker lyserøde breve. Lad os læse det. Okay, vi gør det. Yes! Nå, der er I. Godt, I har taget jer brevene. I kan bare brænde dem. Ja, det er fra små børn, der er bekymrede og interesseret i dig. Interesseret i mig. Jeg er også ligeglad med de små børn. Men det er jo dig, der gør alle børnene Det er jo glade. ikke en gave, de er interesseret i. De er ikke interesseret i sådan en 500 år gammel mand som mig. Jo, det er dig. Alle i verden kender. Du er jo en slags legende. Ej, jeg ved ikke. Men du er nødt til at læse det der brev. Det vil på dit humør. Nej, jeg vil ikke. Gå så mere. Hvad skal vi gøre? Det bliver måske aldrig jul igen. Så må det ikke være det. Jeg gider kraftedeme ikke den gamle julemand. Så er du godt klar over det inde på dit liv som nissekammerat. Nå ja, det er sgu da rigtigt, kammerat. Men jeg har en plan, kammerat. Hvad er det for en plan, kammerat? Jeg synes, vi skal hente pigen, som vil hjælpe os med at få julemanden opbevist igen. Ja, det er en rigtig god idé. Vi gør det lige. Mary, Kom lige. Hvad er der, Julian og Julius? Nå. Hun sover, Julian. skal vi så ikke hjem og komme igen, når hun er vågnet? Nej, det mener du ikke. Hun går helt anden vej. Skal vi så ikke vente til hun er vågnet? Jo. Nisserne havde lagt sig til at sove, men de besluttede sig for at trylle sig ind i huset. Hvad gør vi med pigen? Vi er nødt til at tage hende med. Vi har ikke så lang tid. Så opdager hun julemands vagter, det går ikke. Ja, det ved jeg jo godt, men vi kan jo bare få hende til at tro, det er en drøm. Du siger noget. Alba! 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 Hvad skal vi? Bare kom med. Søde honningkagemus, må jeg godt komme ind? Søde honningkagemus. Julian og Julius er her, og de har en overraskelse med til dig. Og nu er det jul, og for en gang skyld er det din tur til at få en julegave. Hvad mener du? Kom nu bare med. Nu skal du ikke være så sur, Næven. Der bliver noget godt på vej til dig. Nej. Jo.
Hold da op, julemand. Du har godt nok tabt dig meget. Det var også lige meget. Jeg gider ikke være julemand mere. Det skal du ikke, den bedste i verden. Hold nu op, julemand. Vi har noget, vi skal vise dig. For det er bedre end brevet. Alba! Hvem er du, og hvad vil du her? Jeg hedder Alfa, og jeg kom fra... Der er ingen, der gider mig alligevel. Jeg er bare en gammel mand. Nej, du er verdens bedste gammel mand. Nu har jeg endelig mødt dig. Og nu kan jeg prale, at jeg har mødt dig. Og du må aldrig opgive julen, selvom du er gammel. Betyder jeg så meget for alle børn? Ja, i hele verden. Vil du ikke godt komme ud med håb og gaver igen? Hold da op, jeg vidste slet ikke, jeg betød så meget for børn. Men du, Alba, du fik mig til at indse, at jeg faktisk betyder noget for nogen. Det skal du have en belønning for. Se her, hvad jeg har til dig. Tak, julemand. Og kom så, Nisser, vi har lidt travlt med alle de gaver. Husk nu, Alfa. Det her er kun en drøm. Nisser findes kun i hjertet. Ja, men det var den bedste drøm i hele verden. Og lad os så få dig hjem. Kom ud af sted, skat. Det bliver en lang aften, men så ses vi, når du kommer hjem, min lækre julekage. Ja, det skal jeg nok. Og god jul, lille mor. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Hej. Hej, hej. Og din Camus, min søde vaniljekrans, du kan lave noget. Julekagerne. Det bliver en lang nat. Det er en yndlings. Tak. Vil du have en? Nej, det er okay. Der er flere derinde. God aften. I lige måde. Jeg skal nok lave god an til, når du kommer hjem. Hej, hej. For helvede! Hvorfor har I ikke sådan nogle elfeører? Er du klar? Nej! Vi prøver bare at tage en prøve. Bare lidt sådan. Ja, vi tager bare en prøve. Jeg ved ikke, hvad de filmer. Nej, jeg filmer ikke. Nej, prøv. Sådan prøv. Okay. Er du klar? Kom så. 3, 2, 1. Nå, der er du. Julian og Julius. Nu er jeg Juliane. Johanne, det giver skyld i. Jeg tror ligesom ikke, det kan fast i min bøjle. Kom, jeg kan. 3, 2, 1. Det er lige godt ud, hvad der må gælde med ham. Nu ikke igen. Den mand skulle forestille sig at være den gladeste mand på jorden. Jeg synes kraften med altid, han er for sur. Måske er det fordi tingene ikke har plads til. Okay, bare start, når I er klar. Bare start, når I er klar. Vi filmer ikke. Er du klar? Nej! Når I er klar. Jeg synes sgu da ikke, det er Nej! Der er spotlight på, så kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Vi bare stille kamera også på. Hvad skal vi gøre? Vi skal aldrig jul igen. Nej! Claus! Ej, kom nu, det bliver sjovt. Claus, det er blevet den første, og du har endnu ikke været ude med gaverne endnu. Det er mit Claus! Hvad spiller du Selina? Okay, du behøver ikke ødelægge os større, vel? Nej, I skal herind og fortælle mig alt, hvad der er sket. Rolig nu, Mary. Sukker! Hvad er der galt med jer to? Mig. Det er ikke det, jeg skal sige, vel? Nej. Nej! Det er en gammel mand. Verdens bedste gamle mand. Alle ser op til dig. Og alle ønsker at møde dig. Og nu kan jeg prale med, at jeg har mødt dig. Og du må aldrig opgive julen, bare fordi du er en gammel mand. Prøv at se, jeg kan huske din replik, Emil. Wow! Bare fordi du er en gammel mand. Så det kan ikke være så svært. Den Hej. Kom med ham. Kom med Tom. Kast Tom. Kom med ham. Prøv lige Jeg skal kaste den på en anden vinkel, fordi ellers ser det sådan lidt dumt ud. Du skal bare bestemme alt, du skal. Nej, men det er fordi, det ser dumt ud, hvis man klipper. Hvis du nu gør sådan derover og filmer. Derfra. Og så Go! Og husk nu, Alva. Det her er kun... What? Det her er kun en drøm, og nisser findes kun i jer.